Godt. Jeg vil lige prøve at vise jer engang, hvad det er, jeg har lavet. Det er en præsi, og I må lige give mig en melding på, om I synes, det er forvirrende, eller om det fungerer fint nok. Jeg trykker bare lige igennem de forskellige her. Så vi starter så den her, hvor vi lige får hørt om, hvad sådan en SWOT-analyse er. Så kommer det første her omkring omsorg, betænksomhed, svaghed, at det ikke altid er lige gennemtænkt. Så kunne jeg se, at den lige sprang ind over. Nå. Men her har vi lidt mere omkring forening af husmoderlige gener, og så skidestærke. Styrke er kreativiteten, og så den her svaghed med, at hun nogle gange er lidt distræt, og det var med udgangspunkt i en nytårsaften, hvor at Lisbeth havde lovet at handle ind, og havde ikke lige tænkt over, at butikkerne var lukket. Så er der lidt fælles passion for friluftsliv, og der er det her med nogle gange at glemme nogle af de vigtigste ting, og måske ikke at lige have styr på, at cyklen kører godt. Til gengæld var der flag for fejring af de kongelige tvillinger. En styrke omkring aktivitet med og socialt samvær, og så de her uenigheder omkring bryllup. Så er der den her med de mange muligheder på Hestbækgården. Er det med AA eller Å? Det skal jeg lige vide en gang. Og så at for eksempel, at de laver traktortid ud af det. Men en trussel, at det er langt væk fra vennerne, så Lisbeth hun står altså og spørger efter, om I er på vej. Det var lige nogle af de billeder, som jeg havde samlet. Og kan se, den fungerede heller ikke lige helt, som den skulle her. Det var meningen, den skulle have fanget der, hvor der stod tillykke. Det får vi den til. Men I må gerne lige sige en gang, om det giver mening det her, om jeg synes billederne er fine.